Hvor har jeg savnet jer alle sammen. Håber, I har det godt. God påske. Det føles som om, det er lang tid siden, vi har været sammen. Men jeg håber, at vi har et opkald her den 22. så jeg kan connecte med alle jeres smukke sjæle. Så i dag vil jeg hoppe på og snakke lidt om Kambo, fordi at Eva og jeg har talt om at lave et retreat, og der var nogle af jer, der var interesseret. Nogle af jer ved, at jeg arbejder med Kambo, som er en amazonisk medicin fra... de laver den forskellige steder i Amazonien, men jeg er trænet af Mates Tribe, som er i Peru. Og de bruger Kambo, som er en frømedicin. Det er en vegetarisk frømedicin, så den har ingen naturlige predators. Den lever omkring 40 meter oppe i regnskoven, og så går de ud og synger til frøerne. De kravler ned, og så sætter de dem på en lille gren og sætter sådan deres tær fast. Og så tager de det øverste lag af secretion fra frøen, og så slipper de den løs igen, og den gendanner det. Så den er ikke udsat, der er ikke nogen predators, jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk, nogen dyr, der går efter den. Den er helt, den regenererer simpelthen det her. Og det vil også sige, når de kommer ud og synger igen et par måneder efter, eller en uge efter, eller 3 uger efter, hvornår det nu engang er, de kommer ud og synger frøerne ned, kalder dem ned. Så når de ser dem, hvis de har en lille ring rundt om foden, så slipper de den løs med det samme, og så tager de ikke det øverste lag. Det vil sige, at det ikke er groet fast hurtigt nok endnu. Så de tager kun dem, hvor de ikke kan se den lille ring rundt om foden. Så det er den måde, de ligesom bevarer. Så det er rigtig sustainable. Og det synes jeg er meget, meget, meget vigtigt, fordi at vi arbejder med en levende spirit. Vi arbejder med en spirit af en frø, som er kendt som warrior medicine. Den er kendt som remover of obstacles. The Great Revealer. Sorry, jeg lige siger det på dansk eller på engelsk, men det er en krigermedicin, men dermed ikke sagt, at man bliver kriger af at tage den. Det, der sker, det er, at man får fjernet alle de barrikader, der er i kroppen, alle de toksiner, der er i kroppen, det, man hænger fast i, bevidst og ubevidst, det, der hænger fast i organerne, og jeg skal nok gå ind i og forklare lidt mere. Men spirit er Kambo. Så der er mange ude i verden, som kalder det en gift. Og det er det ikke, for der er ikke nogen antidote. Så det er ikke en gift. Det er ikke en toksin. Det er hvis du spiser den, eller hvis du får den i blodet. Men det vi gør, det er, at vi åbner huden. Så jeg kan vise jer et lille punkt her måske. Jeg ved ikke, om I kan se på grund af solen. Der har jeg lavet et lille punkt her. Og så det er ligesom en lille blister. En lille vabel. Så man åbner bare lige det øverste lag, og så får man adgang til dit lymfesystem. Og så kommer medicinen på, og det er sådan en lille bitte dot, der kommer på, og så mærker man det igennem hele kroppen. Det ræser igennem kroppen. De første 2 minutter, de mærkes varmt. Det kan være sådan, man mærker meget hjertebanken. Dit blodtryk stiger, det kommer op til hovedet, og man kan nogle gange mærke det i ørerne. Virkelig sådan, man mærker sit eget hjerte, og så falder ens blodtryk. Cirka omkring minut 4-5, nu giver jeg de store generelle træk, det er ikke altid, det er sådan. Men omkring minut 4-5, så falder blodtrykket, og så kan det være, at man har et release, som vi kalder en purge, som vi kalder get well. Skal jeg nok forklare mere om. Og så begynder medicinen at scanne din krop, for hvor du har blokader. Så allerførste behandling, som man får, men jeg anbefaler, at man kommer for 3. Fordi man kommer dybere, der er en arc, det er det, der hedder en moon cycle. Det er også det, man traditionelt gør i junglen. Mændene, som går ud og skal jage, de sidder 3 dage inden, så de kan løbe længere, spise mindre, holde sig længere vågen. Kvinder, som forbereder sig på, inden de prøver at blive gravide, de får 3. Hvis man er blevet syg, eller inden hvis der er noget, der kører rundt i deres tribe, så får de 3. Så det er det, man får 1 gang om året. Og så kan man, hvis man har noget specifikt, man arbejder på, så kan man få en enkelt behandling hister her.
Der er absolut ikke noget i vejen med kun at få en enkelt, men når man ikke har prøvet det før, så synes jeg helt klart, at man får mest ud af at køre de 3. Så den første behandling for kvinder, den sidder på det inderste ben ved anklen, på højre benet, og ved mænd sidder det på venstre skulder. Nummer 2 og nummer 3 behandling, det er så det, jeg specialiserer mig i. Der arbejder jeg specifikt med chakraer, jeg arbejder med organer og meridianer. Så det vi har i vores krop opbygget, det er, for eksempel, nu giver jeg et eksempel, leveren den holder ekstremt meget vrede, galleblæren den holder også raseri, din spleen, som jeg ikke kan huske, hvad det hedder på dansk, men den gør, at man ikke kan huske, at man ikke står op for sig selv, man er dårlig til at træffe valg, lungerne holder gråd, stortarmen, det er for folk, der virkelig er svært ved at give slip på kontrol, blære er meget frygt, nyrer er chok, også frygt, men også isolation, altså skam. Så hver enkelt organ i kroppen holder på en følelse af noget, man har haft på et tidspunkt, noget man døjer med pt, men noget, der er blevet opbevaret. Og når man så frigiver det organ, og så man kommer så dybt rensende, så kommer det emotionelle også ud, og så bliver man frigivet på den punkt. Uanset hvad får man renset sit blod, uanset hvad får man renset leveren, nyrerne, lymfesystemet. Altså man får et totalt kropsreset. Det, der er spændende, synes jeg, er, når man går ind og siger, okay, jeg har langvarende problemer med migræne, jeg har langvarende problemer med tinnitus, jeg har langvarende problemer med depression, jeg har langvarende problemer med you name it. Det er godt for søvnproblemer, det er godt for smertestillende. Det, der findes, det glemte jeg at nævne, i den der secretion, jeg ved simpelthen ikke, hvad det hedder på dansk. Det kunne godt være, at jeg skulle slå op. Jeg skulle sidde med en ordbog. Men fra frø-secretion, der har du over 70 bioidentiske peptider, som vi har i kroppen. Så når du får det der små punkter af medicin, og det kommer ind i dit lymfesystem, så er det som om, du får en kæmpe indsprøjtning af peptider. Peptider kan være alle mulige forskellige. Det kan være din kollagen i kroppen, så det der ofte sker bagefter kambo, det er, at man får sådan et kambo glow, din hud bliver rigtig flot, hår begynder at vokse mere, negle, alle sådan nogle ting, fordi det er aminos, som du simpelthen allerede har i kroppen, som du får en influx med. Så er der det, nok toksinerne skal ud. Det er jo ofte det spørgsmål, jeg får, jamen skal man kaste op? Det er ikke alle, der kaster op. Og det vi kalder det, det er, at vi kalder det get well. Så du kommer til at faste fra klokken 12 om aftenen inden, og så har vi ceremoni om morgenen. Når vi starter ceremonien, så er der noget traditionel prayer, der er noget alter. Jeg laver noget, der hedder Red Thread Healing, som har en ark. Det kan jeg forklare på et andet tidspunkt. Men det gør, at man virkelig kommer ud i at rense kroppens energetiske felt, emotionelle felt og det fysiske felt ud. Vi kommer ind over alt, hvad der hedder intime partner, familie og selv. Så det er en ark, man kommer på over de 3 dage. Og så har man fastet. De første 10 minutter, der har du cirka 8 minutter, 10 minutter max til at drikke 1,5-2 liter vand. Så det er kun vand, der kommer op, men det er simpelthen vandet, der kommer ned og skyller hele din krop, og så er det det, der kommer ud. Det er ikke alle, der bliver get well. Det er ikke alle, der har en purge. Nu kalder jeg det bare purge for at gøre det nemt, ikke? Fordi opkast kan godt sådan virkelig trigger folk, og det er ikke det, der skal til. Så en purge, den kan komme ud Nordpolen her, den kan også komme syd, så nogle gange skal man på toilettet. Den kan komme i form af ryst, hvor man virkelig ryster meget. Den kan komme i form af tårer. Den kan komme i form af skrig. Den kan simpelthen komme i form af alle mulige forskellige releases, hvor man bliver rigtig, rigtig, rigtig kold, eller rigtig, rigtig, rigtig varm, sveder. Det er kroppen, der kommer af med alt det, man har siddet fast med. Og som sagt, første dag er en basis, som tager hele kroppen. Nummer 2 dag og nummer 3 dag, der går vi ind og arbejder specifikt med chakraer, eller meridianer og organer, så det man virkelig gerne vil give slip på.
man kalder Kambo the Great Revealer, så det, der skal være, det man får lov at mærke på den anden side, eller man har en intention om at være slut med et mønster, så kommer du ud på den anden side og er klar til at tage action, uden det mønster holder dig tilbage. Og det sidste, jeg vil sige, for nu er jeg lige rundet 10 minutter, det var, jeg havde sat mig til maks 10 minutter, det er, at der er en restperiode bagefter, som efter ceremonien, når man er færdig, man har medicinen på i cirka 40 minutter, hvor jeg trommer, jeg synger, det er alle sammen sange fra stammen. Noget af det er noget, jeg spiller. Og så har man cirka 30-40 minutter, hvor man bliver lagt ned, og det er din restitution, hvor alt dit DNA resetter. Så der kan man igen godt opleve, at man græder eller ryster. Man kommer simpelthen af med det, der har siddet fast i dine celler. Så det er der, hvor der er ikke noget hallucinogenic, det er der slet ikke hele vejen igennem. Der er slet ikke noget psykedelisk. Men man kommer ned i det mindste celle og får simpelthen renset ud. Så det, man har gået rundt og båret på, det får lov at komme væk, og man behøver faktisk ikke tænke over det. Det er det, der er så fedt ved Kambo. Man behøver ikke sidde og analysere det, man behøver ikke at tænke, man behøver ikke tage stilling. Man kan simpelthen stole på, at kroppen har kommet af med det. Så det er virkelig, virkelig godt, hvis man har haft chok. Det er virkelig godt, som jeg sagde, med smerte, også depression. Der har man nogle punkter i ørerne, også med addiction. Hvis man gerne vil stoppe med at ryge, eller drikke, eller et eller andet. Der er mange forskellige ting. Hvis I har nogle spørgsmål, please skriv til mig. Jeg har også en pdf, jeg kan lægge ind i gruppen, hvis I gerne vil se det. Og efter de 40 minutter, der giver jeg jer nogle øjendråber, som clear. Det gør jeres, åbner jeres pineal gland, jeres intuition. Det gør også, I får bedre syn. Og så lukker man punkterne med noget, der hedder Dragon's Blood, så det bliver helt desinficeret, og det falder af automatisk. Det er ikke noget, man skal pille af. Så det er ligesom Kambo. Jeg har gjort det meget kort, men der er simpelthen så mange benefits, og jeg kunne snakke om det i 100 år, men jeg vil hellere gøre den her video så kort som muligt, og I så bare stiller mig spørgsmål. Skriv til mig i gruppen, skriv til mig privat. Det vil bare være rigtig hyggeligt, og få lov at serve jer, og connect med jer igen. Kæmpe kys, og god påske!